Hej så, og velkommen til dagens video. Det er videoen til side 16 og 17 i den første læsning, og den video og den tekst, som hedder Nat. Og jeg læser den nu. Nat. Det er nat på Isby Teater. Nini sover i sit bur. Jan og Lone sover. Ida sover også, men Emil kan ikke sove. Emil er helt alene. Nu er Emil ikke helt alene mere. Emil kan se en lille fyr. Emil vil tale med den lille fyr. Hej lille fyr, kan du tale? Kan du spille teater? Den lille fyr kan ikke tale. Den lille fyr kan gå på sin hale. Nu kan Emil se, at det er Hugo. Emil bliver sur på Hugo. Nej Hugo, det må du ikke. Du skal sove Hugo, det er nat. Nu sover Hugo og Emil. Nu sover alle på Isby Teater. Og det var dagens tekst. Og husk, at I skal læse den 3 gange. Husk at bruge jeres følge med-finger. Og hvis I har brug for at høre teksten igen, så kan I lytte med, eller så kan I se videoen igen. Men inden vi lige går videre, så har jeg faktisk 3 spørgsmål, som jeg godt lige kunne tænke mig, at I tænker over. På side 11, der kunne jeg godt tænke mig, at I prøvede at kigge på billedet og læse teksten, og så tænke over, hvad er det egentlig for nogle tanker, I tror, der flyver igennem Emils hoved? Hvad er det, han ligger og tænker på der om natten? Det var det første spørgsmål. Det andet spørgsmål, det er, hvorfor tror I, at Emil han bliver sur på Hugo? Ja, hvorfor tror I, at Emil bliver sur på Hugo? På side 17. Det var andet spørgsmål. Og det sidste spørgsmål, det er, kender I det med? Og kan I godt selv også blive sure, når I er bange? Altså kender I det med, at man godt kan komme til at blive lidt sur, når man er bange, selvom der måske faktisk slet ikke er noget at være sur over? Det vil jeg gerne have, I tænker over, når I har læst teksten. Så god fornøjelse. Hej hej.